Så er vi kommet her til Vegeholm Gods i Sverige, hvor vi skal holde årets andejagt med Nyre.dk. Flemming, du er skytte her. Hvad skal der ske i dag? Ja, vi skal forhåbentlig skyde en hel masse ænder. Ja? Ja. Og vi driver ænderne, så ænderne kommer flyvende henover skytterne. Ja. Og vi er jo kommet godt ind i sæsonen, så at de går højt. Så der bliver noget at komme efter, også for instruktørerne. Ja, og vi har en super sådan rigtig efterårsdag i dag med flotte blade på træerne. Og ja, det må man sige. Meget, meget store og forøgningsfulde jæger her, der er klar. Vi har også Glenn med. Glenn, du er jo vores patronsponsor, og så er du også skydeinstruktør. Hvad er ligesom forskellen på at være nyjæger og sådan ligesom være på bane og nu ud og skyde vildt? Jamen, den her store forskel på vildt i forhold til lærduer er, at lærduer, de er jo destillerende, og vildt, det er accelererende. Så det, vi skal lære vores nyjæger, det er, at man skal huske at føre sit skud igennem, og huske at holde sin gun speed, som vi kalder det sådan lidt med fine ord. Altså, huske at følge med, og huske at trække godt frem. Ja, fordi lærduen den taber farten, og vildt er det vedholder farten, og specielt i dag med den vind, vi har, og de stærke fugle, vi har her på Vegeholmen, så vil de jo accelerere fortsat. Og specielt til anden skud, der har vi en udfordring til at komme godt frem og komme med fuglen. Op og forbi og igennem fuglen. Og følge med. Ikke stop til sving. Ja, spændende. Ja. Super fedt, vi har skydeinstruktørerne med, så vi kan vejlede og guide nyjægerne på deres måske første jagt nogensinde heroppe på Vegeholm. Det bliver en rigtig spændende dag. Vi glæder os til at se, hvad der sker. Og vil du drive? Ja, det er bra. Tager du den anden side om, Lars? Ja. Det er fuldt plads der. Hvorfor er jeg også? Velkommen, alle sammen. Vi skal jo skyde nogle ænder. Og vi tager tre drev her rundt om slottet faktisk i åen. Vi er kommet et stykke hen i året, så de flyver højt. I skal rigtig langt frem på dem. Ja, de skal over på den anden side af vejen. Jeg tror bare, jeg er spændt og klar og tænker, at det her det skal blive en god dag.
Det var første sol, så det var det lover godt. Rigtig godt. Ja. Så er vi her to soter inde, og det går simpelthen så godt. Man kan virkelig se, at nyjægerne er forberedte. De har trænet, de har styr på deres grej. De tager det stille og roligt. Selvom der kan være mange fugle i luften, så tager de det stille og roligt, lader op, fokuserer på en fugl i gangen, skyder sikkert hele tiden. De har bare styr på det. Det er virkelig en fornøjelse. Og så har vi jo sådan 6-8 grader, masser af flotte blade på træerne, lærk, bøg, alt står bare super, super flot i her i efteråret. Så en velfortjent drikkepause nu, og så skal vi ud på sidste afsluttende sol. Ja, nu kan jeg starte ikke løbe mere, fordi nu... Det gik fint. Der kom der nogle fugle, og der kommer stadig flere. Det var der to, om ikke andet.